Hej, jeg hedder Tina Beerman, og jeg er klinisk diætist og kandidat i klinisk ernæring. Jeg har i mange år beskæftiget mig med ernæring til småtspisende patienter på hospitalet og herunder deres proteinbehov. Jeg er nu selvstændig klinisk diætist og arbejder blandt andet med klienter, som ønsker at omlægge til en vegansk eller mere plantebaseret kost. Jeg lever selv vegansk og har gjort det i omkring 5 år. Godt. I den her præsentation kommer vi til at beskæftige os med protein som et næringsstof. Vi ser på den sundhedsmæssige og næringsmæssige værdi af protein. Først kigger vi lidt på det optimale indtag, eller nødvendige eller optimale indtag, i forhold til aldersgruppe og i forhold til ældre patienter eller ældre mennesker og patienter, som er indlagte i risiko for sygdomsbetinget underernæring. Jeg har ikke så meget fokus i den her præsentation på proteinbehov i forhold til atleter og der er meget stor fysisk aktivitet eller i forhold til proteinrig kost som strategi til vægttab. Desuden kommer vi til at kigge på proteinkvaliteten. Jeg lægger meget fokus på det, for det er noget af det, der bliver højt debatteret, særligt i forhold til, om animalsk protein er bedre end planteproteiner, eller om der er mere til den historie, om man overhovedet kan få nok protein, hvis man lever helt plantebaseret, og få nok af de essentielle aminosyre. Godt. Allerførst vil jeg lige give en kort præsentation af proteins i det hele taget, så I har en idé om, hvad det egentlig er for noget, vi taler om. Så proteiner består egentlig af sådan nogle lange, eller nogle store molekyler, som består af mange lange kæder af aminosyre. Og aminosyre, det er sådan nogle organiske komponenter, som består af carbon og hydrogen og oxygen, ligesom de andre makronæringsstoffer, men særligt for protein indeholder de også nitrogen. Og særligt desuden er der 2 aminosyre, som indeholder en svovlkomponent, som er methionin og cystein, som de andre aminosyre ikke indeholder. Proteinerne er forskellige fra hinanden i den måde, at deres sekvens af aminosyre er sammensat på, og den måde, de så folder ind til en helt specifik 3D-struktur, som er bestemmende for den proteinets aktivitet. Og på billedet til højre kan du se nogle figurer, 3D-figurer af hvordan et protein kan se ud, når det er foldet sammen, hvilket er ganske kunstnerisk at kigge på i virkeligheden. Proteiner er rigtig vigtige for alle levende organismer. De er med til at give struktur til vores celler og vores muskler, vores hud, vores skeletmuskulatur eller skelet. Og de deltager i stort set alle processer, der er i kroppen, inde i vores celler. Det indgår som enzymer og katalysatorer. De indgår i vores hormonsystem. De indgår som bærestoffer i blodet. Og de indgår og er en vigtig del af vores immunsystem. I forhold til aminosyrene, så er der nogen, som man siger, dem kan vi selv lave i kroppen. Vi syntetiserer dem fra andre aminosyre. Men der er også nogen, vi ikke selv lave eller opbygge. Og det er de aminosyre, som bliver kaldt for de essentielle aminosyre, eller på engelsk indispensable amino acids, forkortet IAA. Hvis vi kigger på det anbefalede proteinindtag, så har vi i Danmark og i Norden forholder vi os til de her nordiske nutrition recommendations, nordiske næringsstofanbefalinger, som senest blev udgivet i 2012. Der er nye på vej til udgivelse i 2021 eller 2022, tror jeg. Men den nuværende rekommendation siger, at 10-20% af vores energiindtag skal stamme fra protein. For de ældre er det en smule mere, omkring 15-20 energiprocent, og for børn er det en lille smule lavere, 7-15% eller 10-15% for de 12-23 måneder. Og for 2-årsalderen er det egentlig samme energiprocent fordeling i kosten, som man regner med. Man kan også kigge på WHO's anbefalinger. De har lavet en anbefaling for, hvor meget gram per protein. Gram protein per kilo kropsvægt, som vi skal have per dag.
Og der har man, opererer man med ligesom to grænser. Og der er en, der hedder Estimated Average Requirement, som egentlig er minimumsindtaget. Det hedder 0,66 gram protein per kilo. Og så er det det, der hedder Recommended Daily Allowance, som egentlig er den, man regner med. Og her er der indlagt en vis sikkerhedsmargen. Så man siger, at i hvert fald størstedelen af befolkningen, over 97%, får dækket, får med ret stor sandsynlighed dækket deres proteinbehov ved det her indtag, som hedder 0,83 gram protein per kilo kropsvægt per dag. Der er ikke nogen konsensus eller officielle anbefalinger for, at man skal have mere protein, hvis man lever vegansk eller plantebaseret, men der er nogle forslag, der siger omkring 0,9 til 1 gram per kilo kropsvægt per dag, eller cirka omkring 20 energiprocent. Og det skyldes, at planteproteiner ofte har en lidt dårligere fordøjelighed end animalske proteiner. Hvis man overordnet kigger på, om vi får nok indtaget protein i Danmark, så gør vi det. Det her det er en figur fra den her undersøgelse, som hedder Danskernes Kostvaner fra 2011-2013 fra DTU Fødevareinstituttet. Og det viser, at vi får godt, mange danskere får omkring de her 14-15 energiprocent protein i kosten. Og størstedelen ligger i hvert fald inden for den grænse, der hedder minimumsgrænse, der hedder 10 energiprocent, og nogen ligger endda også over 20 energiprocent. Så der er absolut intet, der tegner på proteinmangel i Danmark blandt raske. Hvis vi så kigger for de ældre, så vi på NNR, at der var nogle lidt andre anbefalinger. Der var en lille smule højere, der hed 15-20 energiprocent, eller 1,1-1,3 gram per kilo per dag. Og det skyldes, at man ved, at med stigende alder, så sker der en forandring af kropsmassen, af kropsopbygningen, sådan at vi lige så stille og roligt taber muskelmasse, måske opbygger mere fedtmasse, det er en lille smule forskelligt. I hvert fald, hvis vi ikke gør noget aktivt for at imødegå det. Og det, vi kan gøre aktivt for at imødegå det, det er at sørge for at få nok protein gennem kosten, og sørge for at stimulere musklerne til muskelopbygning. Så for at vi kan bygge muskler på, så skal vi både have de rette næringsstoffer og de rette byggesten, som er aminosyre, plus de skal også have en form for stimulering, gerne i forhold til noget vægtbærende styrketræning. Der sker også det, at mange ældre med alderen mister appetitten stille og roligt, og derved spiser mindre. I og med, at man spiser mindre for at lave energiindtag, så betyder det, at energiprocenten fra protein også skal øges, og det er derfor, at anbefalingen hedder 15-20 energiprocent, og ikke 10-20 som øvrige raske voksne. Vi ved også, at hvis man ikke får nok protein som ældre, så er det, at vi ser det her tab af muskelmasse og ikke mindst muskelfunktion, som gør, at man for eksempel bliver en lille smule svagere, for dårligere gangfunktion, for sværere ved at rejse sig fra stolen osv. Og vi ved, at det kan forøge risikoen for sygdom og hospitalsindlæggelse, nedsat livskvalitet og forlænge rekonvalescenstiden efter et eventuelt hospitalsophold. Derved så skal man også have for øje, at ældre jo er en meget divers, en meget forskelligartet gruppe, og derfor har de også nogle forskellige ernæringsmæssige behov, når vi kigger på energi. Så der er forskel på, om vi snakker om helt raske ældre med normal aktivitet, normal vægt, god appetit, raske og rørige, eller om vi kigger på de her meget, som vi kalder frail eller sarkopeniske ældre med meget lav appetit og nedsat, eller i hvert fald nedadgående funktionel status. Og det betyder noget for, hvordan man sammensætter kosten til dem. Men som sagt, uanset så anbefales alle ældre at få et højere proteinindtag. Proteinkvalitet, og her er det, proteinkvalitet handler primært omkring aminosyreprofilen og fordøjeligheden. Og det her billede. Men det er lidt fordi, at hvis vi sådan kigger på, hvor kommer aminosyre egentlig fra, og især de her essentielle aminosyre. Man siger, at alle aminosyre indeholder jo den her nitrogenkomponent. Og nitrogen er jo egentlig noget, der findes i luften. Og mikroorganismer fanger nitrogenet og omdanner det til nogle ammonium,
stoffer, nitrater, nitritter, som de grønne planter bruger og omsætter og laver essentielle aminosyrer eller aminosyrer i det hele taget og proteiner. Og de bliver så spist af nogle dyr, og nogle dyr spiser de dyr, der har spist planterne. På den måde går de igen, eller bliver ophobet igennem fødekæden. Det kan også være, at menneskerne selv spiser planterne. Og efterhånden, som vi udskiller det igen, eller tingene stille og roligt nedbrydes på grund af, at den naturlige livscyklus, der nu engang er, jamen, så bliver nitrogenet i sidste ende igen frigivet til luften og kan indgå igen i det her nitrogenstofcyklus. Det er mere for at sige, at nitrogen det er egentlig et cyklisk materiale, der findes i naturen omkring os, og vi behøver ikke kun at få det fra dyrisk protein. Det kan vi selvfølgelig gøre, men det er ikke den eneste måde, og det er egentlig ikke der, det oprindeligt stammer fra. Hvis vi sådan kigger på det her med essentielle aminosyrer, så er der en myte om, at de slet ikke findes i plantebaseret kost. Og der kan man sige, at det passer ikke. Alle essentielle aminosyrer findes i alle plantefødevarer. De findes bare ikke i lige så høj grad. Det her det er en tabel fra WHO's rapport omkring proteiner og aminosyrer behov hos mennesker. Og man har opstillet nogle forskellige proteinkilder, blandt andet æg og mælk, kød, soja, ris osv. Og blandt andet det her protein, essentielle protein, der hedder lysin, er en af dem, vi skal lægge rigtig godt mærke til. Og den kan vi se, den findes i ris og majs og hvede, cassava, yam, som er dem, man har målt på her. De findes bare ikke lige så høj koncentration, som de findes i for eksempel i soja eller æg eller mælk. Men ja, så det overordnede budskab med den her, det er egentlig bare, at de findes, men ja, de findes ikke i den samme koncentration som i nogle andre, eller fra nogle plantefødevarer findes de ikke i samme koncentration som i de animalske. Godt. Det næste, vi skal kigge på, det er fordøjeligheden, og fordøjeligheden, det beskriver, hvordan et protein, eller rettere sagt en aminosyre, bliver absorberet. Og igen, det er aminosyren, der i sidste ende er vigtig at kigge på. Og mange af de her studier på fordøjelighed, der blev lavet før i tiden, de blev lavet primært på rotter, efter de har blevet fodret med et enkelt protein, for eksempel et protein fra ost eller et protein fra hvede, som den eneste proteinkilde. Og så har man så kigget på, hvordan de har omsat det, og hvor meget der blev udskilt igennem feces eller urin. Og det har været meget kritiseret, fordi rotter har en anden omsætning og et andet behov for protein, end blandt andet mennesker har. Så man går mere og mere over til at bruge menneskemodeller eller grisemodeller, men vi har stadig ikke så mange data på det. Så kan man også se, at i planteproteinerne, så er der jo rigtig mange fiber, hvilket på mange måder er gavnligt i forhold til vores fordøjelsessystem på andre måder. Men det betyder også, at en lille del af proteinet vil være bundet til det her protein, som det kommer igennem vores fordøjelsessystem. Og derfor vil vi ligesom komme med ud, uden at være fordøjet. Og det er blandt andet noget af det, der er med til at gøre, at vi ikke får optaget alt det protein, der er i planteproteiner. Man kan så bruge nogle teknikker, nogle fødevarer, ligesom at man kan koge, og man kan sætte blød, og man kan spire, for eksempel. Og det kan man se, der er lavet forsøg med det. Og når man gør det, og lader linser for eksempel ligge og spire i flere dage, eller ligge i blød, jamen, så kan det også positivt påvirke fordøjeligheden af proteinet. Og det skyldes sandsynligvis, at de her planteenzymer, som naturligt findes i fødevaren, de begynder at blive aktiveret, og dermed begynder de så at nedbryde proteinet, så det i sig selv bliver lettere optageligt, plus de ødelægger nogle af de her stoffer, der hedder fitater og trypsin, inhibitorer blandt andet, som også kan være med til at hæmme optageligheden af proteinet i tarmen. Så er animalske proteiner bedre end planteproteiner? Jamen jeg vil sige, det kommer an på, hvad du kigger på. Fordi det er klart, hvis vi bare kigger på for eksempel dias og pittekas, og vi kigger på de her skårer,
jamen så vil stort set alle planteproteiner have en lavere score her end animalske proteiner. Særligt fordi, at de har den her lavere fordøjelighed set i forhold til animalske proteiner. Til dels også i forhold til amino acid score. Men hvis man alene kigger på amino acid score, er forskellen ikke så stor, som når man også tager fordøjeligheden med i betragtning. Det er også helt tydeligt, at valleprotein for eksempel, den ser ud til at have en fordel i forhold til, hvis man hurtigt vil tage muskelmasse på. Og det er jo også derfor, den er super populær hos mange styrketrænere, når man sammenligner med sojaprotein. Det betyder ikke, at man ikke tager muskelmasse protein på ved sojaprotein. Det betyder bare, at den anden er en lille smule hurtigere. Og så kan man sige, er hurtigt altid bedre for helbredet. Det er sådan, at valle har en meget stor andel af den her forgrenede aminosyre, som hedder leucin. Som er leucin, den er med til at påvirke en receptor, der kaldet mTOR, som sidder på vores muskelceller, og med til at sørge for, at muskelcellerne vokser hurtigt. Og det er jo fint, når det er det, man ønsker. Men man skal også bare være opmærksom på, at den her mTOR, den er også sat i forbindelse med at se ud til at øge risikoen for diabetes og øge risikoen for cancer. Og i de sammenhæng arbejder man blandt andet med at se, hvordan kan vi skrue ned for aktiviteten af mTOR. Så der er i hvert fald nogle ting her, man skal være opmærksom på og sige, hvad er det, man ønsker. Og for meget af en ting er måske ikke nødvendigvis godt. Det betyder ikke, at det at have lidt af det ikke er farligt, men det er hele tiden balancen mellem for meget og for lidt, vi skal kigge på. Så det man også kan sige, det er at sige, at et enkelt proteinkilde eller et enkelt fødevare kan jo aldrig nogensinde udgøre en sund kost. Vi kan ikke leve af en kost, der kun består af bøf eller mælk, og vi kan ikke kun leve af en kost, der kun består af for eksempel hvide. Uanset hvilken form, jamen så vil vi komme til at mangle nogle essentielle næringsstoffer i kosten. Man kan sige, at du vil få nok protein og essentielle aminosyre på en diæt fra oksebøf, men du vil komme til at mangle nogle essentielle vitaminer og mineraler, og ikke mindst fiber og de her fytokemikalier fra planter. Og omvendt, hvis du får en diæt baseret alene på hvede, jamen så vil du komme til at mangle blandt andet lysin, den her essentielle aminosyre, men også nogle vitaminer og mineraler. Så det, der egentlig giver mening, når vi skal snakke om at sige, jamen kan man leve sufficient på en plantebaseret kost, og kan plantebaserede proteiner give os det, vi har behov for, jamen så bliver vi nødt til at kigge på, jamen hvordan får vi det ud fra en blandet diæt, som jo i forvejen er det, de fleste af os spiser i den vestlige verden. Det er kun et problem, hvis vi kigger på fattige lande, hvor man i perioder er ramt af hungersnød for eksempel, og er afhængig af en enkelt fødevareressource. Og man kan da også se, at når man har mennesker, som lever af en diæt, som består af en variation af plantefødevarer, som er en variation af korn og bælfrugter og grøntsager og frugtnødder og frø, kerner, så får man også rigeligt alle essentielle aminosyre, og man får over den her recommended daily allowance, man får mineraler, fiber og de her fytonutrienter. Og men det er velkendt, at på en vegansk kost kommer man til at mangle B12 vitaminer, D-vitaminer, det skal man selvfølgelig supplere med. Og så kan man sige, ikke at der er sådan, men man kan i hvert fald sige, hvis man kigger på de her gamle mennesker, de steder i verden, hvor folk bliver ældst, man har kaldt det blue zones, hvor man siger, der er flest 100-årige, som også er raske, og de gør, og man kigger på, hvad er det, de spiser, så spiser de en 95-100% plantebaseret diæt. Så er der mange andre ting, der gør, at de også lever langt, et langt liv, men det man i hvert fald kan sige, det er, at man kan sige, fraværet delvist eller totalt af animalsk protein, har i hvert fald ser ikke ud til at være nogen forhindring for, at de har kunnet blive rigtig gamle og kunne leve et aktivt og sundt liv og holde sig rask igennem mange år. Egentlig forsøg med at se, om får veganere faktisk nok protein på sådan en ren plantebaseret kost,
Så man siger, hvis man virkelig skulle ind og undersøge det, så skulle man lave sådan en nitrogenbalancestudie, eller kigge simpelthen, hvad er proteinsyntesen i veganer. Og de studier findes ikke, så det kan vi ikke sige noget om. Men vi kan kigge lidt på, at der er nogle studier, der har kigget på indtaget, og så er der nogle studier, der har kigget på samtidig også, jamen, hvad er så niveauet af aminosyre i blodet af de her essentielle aminosyre. Og et af de bedste studier fra den her kohorte, der hedder Epi Oxford Study, fra som udgivet i 2015, den her analyse, hvor man har kigget på en gruppe af mænd, fem grupper af mænd med forskellige diæter, her under en gruppe af veganske mænd, og så har man kigget på over nogle dage, jamen, hvad var deres indtag af protein og de forskellige aminosyrer. Og man kan se i hvert fald i den her undersøgelse, så de alle sammen haft et indtag af proteiner og aminosyrer, der var over det anbefalede niveau. Og den aminosyre, de fik mindst af, var lysin, men dog 9% over anbefalet niveau. Og derefter kom metionin, som den anden aminosyre, som de fik næst mindst af, men der fik de lige 33% over anbefalet niveau. Og når man så kigger på deres indhold af aminosyre i blodet, jamen, så kunne man så se i forhold til de andre grupper, man sammenlignede med, så havde den her gruppe af veganske mænd, de havde lavere niveau af lysin og metionin, tryptofan og tyrosin. Men alle sammen var inden for den referenceindtag, som givet blandt andet her US National Library of Medicine, som var den, man sammenlignede med her i undersøgelsen. Så der var ingen, der havde under referenceniveauet eller anbefalet niveau. Men man kan sige, at konklusionen på det er alligevel, at er der en aminosyre, som folk, som lever på plantebaseret diæt, skal være opmærksom på, så er det lysin. Og lysin, den findes særligt i alt, hvad der hedder bælfrugter, herunder peanuts, findes særligt i græskarkerner, i quinoa, amarant, boghvede, pistachekerner. Og igen, det er jo ikke sådan, at der er fuldstændig fraværende i de andre fødevarer. Men det er her, den findes i højst koncentration, og derfor er det rigtig godt at tænke på at få noget med fra de her fødevaregrupper på daglig basis i sin kost, når man lever helt plantebaseret. Så vil jeg sige tak for i dag, tak for jeres opmærksomhed. Har I spørgsmål ud over her efter, så kan I kontakte mig på min mail info@greensoul.dk.